Me. Mi. Tje. Tjo. Ne. Nå. Nej. Mere hårdt. Nej. Mere surt. Nej. Husk det. Okay. Altså hvis man bare sådan spiller sig selv, ikke, så spiller man ikke rigtig teater. Teater, det er, at man spiller noget. For eksempel i spil, som var her, en venners storesøster, hun spilte, Svinedreng. Og der var hun en anden person. Hun skulle udvikle sit synsvinkel til den anden persons synsvinkel. Og hvis man bare udvikler den til sin egen synsvinkel i et spil, så spiller man ikke rigtig en person. Altså sådan teaterstykke, det skal være nogle andre personer end en selv. Okay. Til de nye, de gamle, de har prøvet det engang, da de var unge børn. Er det ikke det der? Så! God snakker. Om lidt, så tager vi lige hænderne på lovbasserne, når jeg siger til. Så tager vi hinanden i hånden. Så peger jeg på en af jer, som så skal være den. Hør lige efter, fordi ellers bliver jeg forvirret. Den, jeg peger på, stiller sig ind i midten. Så siger jeg, hvis det er nu mig, der har den, så siger jeg sender et telegram til Rebecca, for hende kan jeg huske navnet på. Så trykker jeg enten dig i hånden, eller også trykker jeg dig i hånden. Er med? Om lidt, når jeg siger til, så tager I hinanden i hænderne igen, efter lige at tørre dem. Når jeg siger til. Så siger jeg nu. Så trykker du som en gal din sidedame i hånden. Sidedamen skynder sig op, små, og tryk din, og tryk din, og tryk din. Og så når du kommer tilbage, så siger du stop. Så trykker jeg stop på stopuret. Så ser vi lige, hvor hurtigt det er. Altså, han er jo den hårde type, men på alligevel den blide måde, hvis man kan sige det sådan. Man ved godt, hvis han kalder en for bussemand, eller ej, hold op, et andet lort, lille høm, så ved man jo godt, at det ikke er på den der onde måde, men sådan er han bare, og det er alligevel også en fed måde at lave teater, fordi man ved, at han siger tingene, som det er. Så hvis man laver noget forkert, skal man ikke stå og være i tvivl om det, fordi han bare siger det, hvis der er noget, man skal lave om. Så det er sådan en rar følelse. Men alligevel, jeg tror, første gang man var med, kunne man måske godt blive lidt stødt over det, fordi man måske ikke lige var vant til at have en, der var på den måde. Men ja, man vender sig til det. Nu! Den var ikke god. Den var ikke dårlig. I under 5, men I er ikke nede på 4. Skal vi lige tage sammen nu? Nu skal den have med bakkestærk. Nu skal det gå hurtigt. Næste sidste gang er den her start. Ja, vi er opgøre det. Tag jer sammen. Ja, tag. Klar til afgang. Klar til afgang. Det skal være sådan. Klar til afgang. Kig lige ud i luften. Okay, så nu Klar med hænderne. dobbelt. Kig lige ud i luften. Der er altså ikke noget at grine over. Skal vi lige have den fødsel? Hey, vi skal lige have den fødsel overstået. Kan du blive færdig med at grine? Nej, det bliver ikke det. Nej. Det var for stærkt. Er du udsat? Ej, så lad mig grine. Okay, vi kører bare. Så kan hun grine i røven i næsen. Lad os se, hvad det giver. Hold hinanden i hænderne. Klar til afgang. 3, 2, 1. Nu! Høp. I er 4, den rører lige 4-tallet her. Det er okay. Hey, vi prøver lige brækvejen. Nu bliver det svært. Tør lige hænderne på lovbassen. Tag hinanden i hænderne. Tag hinanden i hænderne. Luk øjnene og hold dem lukket. Luk munden. Luk munden og hold den lukket. Klar til afgang. Skal vi se, hvad I er om det med lukkede øjne. 3,
amatører i over 5 nu. Luk lige de øjne. Man prøver at tænke over, hvad man spiller. Og så, så prøver man at tænke, hvad gør den person, eller dyr, eller ting, eller... Og så prøver man bare at spille det. Altså, han har sagt, man må ikke helt tale, når teateret er i gang. Man skal også bare stå helt musestille. Så har jeg også nok lært, at man skal træde op på kassen, når man skal sige noget, og så skal man tale højt. Den næste lille times tid. Koncentration. Husk alle aftaler. Skæv jer som ind i helvede. De højrøvede skal være så højrøvede, så I tror, det er løgn. Grisene skal være så øffede, så I tror, det er løgn. De kongelige skal være så kongelige, og så videre, og så videre. I skal skæve jer det fede. Brug jeres fantasi. Jo mere I spiller igennem, jo federe er det at se på. Husk at råbe alle replikker. Der er ingen, der taler almindeligt nu. Man råber sine replikker, fordi ellers skal dem på fjerde række ikke høre en skid af, hvad I siger. Du er den eneste, der får lov. Når vi præsenterer, skal vi så tale i mikrofoner eller bare tale? I plejer faktisk at tage en mikrofon. Jeg skal lige holde øje med mikrofonerne, fordi det er første dag, hvor vi bruger mikrofoner. Det kunne være et par fortællere, der også skal bruge en mikrofon. Det siger jeg til jer, hvis der er. Og ellers skal I bare råbe højt af helvede til, som I plejer. Husk også det der med at råbe langsomt, som jeg sagde til mange spillere i går. I stedet for at jappe replikkerne af, så vær lige lidt langsomt, så publikum kan høre hvert eneste ord, jeg siger. Han er ikke som andre pædagoger eller noget. Han vender rigtig meget. Han er ret gammel, men god til at spille teater. Han er på en måde anderledes, men jeg tror ikke, man vil have underviser i teater på skolen, og det gør man så ved Bo. Og alle kan ikke være den samme person. Og ja, han er bare lidt, hvis man skulle se det på en lidt mærkelig måde, så er han ret skør og sjov at være sammen med. Hey, hvad hedder det der teater, der bliver sunget til klassisk musik? Du kører. Har du forslag? Du får lov bare. En opera. Hvad hedder det teater, der bliver spillet, uden at man siger et ord? Uden at man må tale? Ja? Er det ikke mine? Du er skidegod. Hvad hedder det teater, man danser til sådan klassisk musik som regel? Du får lov. Ballet. Det er en ballet. Hvad hedder det musik, der bliver sådan spillet til popmusik? Teater. Du har ikke fået lov endnu? Musical, det er rigtigt. Så kommer de svære. Hvad hedder sådan noget teater, der er sjovt hele tiden? Der er nogle lidt generede fingre rundt omkring, og så er der nogle blærerøvsfingre rundt omkring. Du får lov. Det er en komedie, det er sådan noget, han har nu. Og hvad hedder det så, når det er sørgeligt? Når det er sørgeligt overalt. Du har ikke været derinde endnu. Hvad siger du? Tragedie. Du er skidegod. Vi går lidt videre med det, faktisk.
kommentarer. Meget af det er Gud bedre det. Ros. Det var ikke den fedeste forestilling. I kan gøre det meget bedre. Og det gælder alle. Men den var sådan en god mellemting. Meget bedre Liva op i starten der. Jeg lagde mærke til dig. Molly, lidt langsommere på den første fortæller. Du er ved at speede dig for meget op igen. I dine unge dage, der var du, når jeg siger det til dig, så kan du godt sige det langsomt og tydeligt, selvom du bevæger dig hurtigt. Men i dag, der var du blum, og sådan noget der. Og det forstår man ikke en skid af. Ja, Lærke, du var da pissegod, hvor er hun? Nej, du er ikke god. Hey! Du står stadigvæk og siger dine fortæller helt omme bag ved de her. Jeg ved godt, de står i vejen, skal skub til dem. Hvis I er søde, så gør I lige plads for Lærke. Og hvis de ikke er søde, så giver du dem bare lige en balle. Du er barfland, væk med dem. Og du skal selvfølgelig helt frem og sige dine fortæller. Er du med? Dejligt. Amalie, fedt klaver. Nu er du ved at have den. Den der måde, du leder efter den sidste tone der. I love you. Du skulle se hende fra den her side. Helst ikke. Det ser simpelthen, hun laver det mest slæske. I love it. Dejligt. Altså, så bliver jeg bare sentimental og skrevet, godt spil alle. Det mener jeg ikke. Så kommer jeg til at skrive mere op, grise. Det er stadig fordi, I sidder fantastisk meget nede på knæ. Og så, jeg havde lyst til at sige bare, at I skulle spille alt stående. Nej, Bo. Så kunne I prøve lige at spille den næste forestilling stående? Fordi I er for langt nede, når I sidder på huk. Prøv lige at gøre det. Ja. Så i stedet for, at vi rejser os, så går vi bare længere frem, når vi skal sige noget. Ja, sagtens, så kan I bare gå frem. Det er en fed idé. Gør det. Hørte I, hvad hun sagde? Ja. Godt så. Så bliver jeg vild med Hafsa. Så fiser hun op og siger det på det forkerte tidspunkt. Og det er jo, hvad det er. Så fiser Hafsa ned igen. Og så tænker jeg, det er godt. Det tager et brøkdel af sekund. Der er næsten ingen, der opdager det andre end os, der ved. Så er hun væk igen. Så tænker jeg, hun tager den bagefter, når de skal i gang med at kysse igen. Er med? Så stillede Hafsa op og sagde den fede replik om, men hvad med kysseriet? Bliver det til noget? Jeg elsker det. Dobbelt så meget. Det var dejligt, det var godt reddet. Og så bliver jeg igen sentimental og skrevet fantastisk godt husket, Molly, i reklamen. Hvad fanden er det? Det var en af de ting, vi øvede i går, som du huskede. Nå ja, hvad var det, hun siger? Vi er så flinke. Hey, det var den der. Vi er så flinke. Det er skidegod. Dejligt, at du husker sådan noget der.